Denne sommer byder Grønnegårds Teatret publikum velkommen i Otfellopalæets have til Holbergs festlige komedie Jean de France. Vi har været en tur forbi prøverne på Jean de France i Grønnegårds Teatret og mødt instruktør Charlotte Munksø til en snak om arbejdet med Ludvig Holbergs festlige komedie og dens aktualitet i dag. Ja. Charlotte Munksø, tak fordi vi måtte komme forbi her i Grønnegårds Teatret, hvor I er midt i prøverne på Jean de France, Ludvig Holbergs stykke. Det er jo helt tilbage fra 1722, hvor det blev opført første gang. Hvad er det, der er så særligt ved det her stykke, og hvorfor er det vigtigt at sætte det op i dag? Det synes jeg på mange måder. Jeg synes, at det tager fat i nogle tematikker, som vi ser. Altså der er dels det danske over for det fremmede, men der er også noget omkring identitet, og hvor hører man til, og hvor hører man ikke til. Der er omkring, altså jeg tænker på, hele vinteren her har vi siddet isoleret hjemme på vores matrikler og sunget danske sange, og sådan hele den der balance mellem det lokale og det globale, Som stykket jo lægger meget op til. Så jeg synes, der er flere tematikker, som er meget genkendelige og aktuelle. Og så vil jeg sige, så tror jeg altid, at Holberg er evig, for altid vil have noget på hjertet, hvad angår os mennesker, og hans evne til at udstille os mennesker, men med kærlighed, med al vores klodsethed og utilstrækkelighed. Så jeg synes, der er rigtig mange ting, som bliver behandlet med, som er meget genkendelige. Nej! Hvorfor kan jeg ikke huske, at de trinne sidste der, der musik dy? Nej, hvis vi var det. Hvorfor kan du huske, at de trinne sidste der, der musik dy? Bare de! Det er jo en stor ulykke! Det er en krumme løre! En stor ulykke! Et fjol så, ikke? Ja. Ja, ja. Da. Ah! Mon pære, mon svinepære! Det er jo første gang, at du iscenesætter Holberg. Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder jo, altså, når man prøver noget, jeg prøver noget, jeg ikke har prøvet før, så er jeg jo på gyngende grund, og på en eller anden måde kan jeg godt lide at være på gyngende grund, for det er også der, jeg ved, jeg lærer noget, og det er der, hvor jeg må bruge de ressourcer, jeg har, men også bruge de ressourcer, der er omkring mig, for jeg kan ikke lave det alene, vi kan kun skabe det sammen. At skabe det rum, hvor vi sammen, hvor vi samarbejder, er for mig essentielt, når man går i gang med sådan noget. Men det er klart, der er et sprog, jeg skal lære, men som jeg gradvist er ved at indhente. Blandt andet, at hvis man ikke skaber noget fysik, der lever op til ordene, så kan man nemt miste det, fordi så bliver det bare ord, der skal have et udtryk, det skal have noget, der er ekstrovert og dynamisk, for at ordene får kød og blod. Så det er ikke sådan, man kan ikke sådan sidde, som vi to gør nu, og taler stille og roligt. Der skal noget mere energi ind i det. Det er blandt andet noget af det, jeg virkelig lærer, som er spændende. Vildt spændende. Og så rejser du dig op. Så får sige, her er jeg. Ja. Og så tror jeg... Nå, man, så det er ikke... Det er bare, her er jeg. Pia, ja, tror din hånd. Ja. Yes, yes, yes. Så her siger du, bon matin, monsieur. Det gør du nu. Ja. Bon matin, monsieur. Og så skal du... Jeg har svært ved at tegne, når jeg kan. Ja, og jeg tror, han står bare lige bagved. Ja. Hvad er det for nogle karakterer, okay, som man møder i Jean de France, eller Jean de France og i jeres forestilling her? Jamen, det er jo dig og mig og alle andre. Altså, det er jo, altså,
Det, man sådan helt konkret møder, det er en lille gruppe af mennesker, som lever og bor i det indre by omkring Vimmelskaftet, og for hvem at hele verden er deres lille navle. Og derudfra, der foregår alting. Og der er nogle forskellige karakterer med hver deres karakteristika. Men i bund og grund, synes jeg, det er så genkendt. Jeg kan i hvert fald genkende meget af det der meget ekstreme. Og de hverdags, det er meget sådan hverdagssituationer, som er ude i det ekstreme. Det genkender jeg i hvert fald fra mig selv. Og det er jo bare, det er jo en gruppe på 8 mennesker. 8 borgere i den indre del af København. Og der kommer så 2 af deres egne, som havde været 15 uger i Paris, og som egentlig er en trussel imod det lokale, fordi de kommer hjem med alt det nye. Så der pludselig opstår der ubalance i den hverdag, de har sammen ellers. Ikke? Ja, men det var sammen det samme, Moses, vi er bare Isabel. Else, ja. Amen, det er jo alle sammen det samme, Moses, vi er papa, Elisabeth, Isabel, eller Bel. Alene det sidste, det er meget mere forlæg. Den, der kalder min datter Bel, skal få med mig at bestille, for det er et hundenavn. Hvad er det, der er særligt ved lige jeres opsætning? Er der noget, der gør sig særligt bemærket, tænker du? Ja, det, altså, jeg er jo, som du selv nævner det, meget rigtigt ikke ekspert, og har heller ikke set ret meget Holberg overhovedet. Men jeg kan mærke, at noget af det, der er sådan specielt, det er, at vi også putter en del musik ind, og det, sådan som jeg har forstået det på Holbergs tid, så brugte man også musik og danseoptrin, så vi har, vi har en del musik med. Og så prøver jeg at arbejde meget i et fysisk udtryk også. Og det tror jeg tit, man gør, men der kan jeg godt mærke, det kunne jeg godt tænke mig at forfølge det fysiske udtryk. Så, men sammen med musikken, tror jeg, det er særligt. Det håber jeg. Det må vi jo se. Kunne du tage, mens han har den klamamse der, kunne du så tage en eller anden lille, en eller anden rundt om ham, og så tilbage igen, ja. Så han ligesom må tale til dig. Ja. Alene det sidste er meget mere fornemt, og så videre. Den, der kalder min datter Belle, får med mig at bestille. Og det er et hundenavn! Nu er det jo under åben himmel, I spiller. Ja. Det er det jo altid i Grønnegårdsteateret. Ja. Men hvordan er det særligt, tænker du, det særligt med i din iscenesættelse? Ja. Altså det vi tit tænker på, når vi arbejder med teater, det er, at vi har mange parametre, lys og lyd og kulisser, der kan alt muligt. Og her har vi ligesom en scenografi, der er stationær, og så har vi, hvad Gud nu vil levere af vejrudsigt. Men det, man så kan, som er, jeg synes er magisk, det er jo arbejde med, at vi netop ikke adskiller. Selvfølgelig står der nogen på en scene, og vi er hernede, men nærværet og den dialog, man er med sit publikum, er helt anderledes. Og så herinde på Orfællepaladets have, er der mure hele vejen rundt, som sådan favner. Så man er sådan virkelig i en have, hvor vi alle er sammen om det her. Så man kan have en, synes jeg, en meget stor grad af at være i øjenhøjde med sit publikum, og man kan jo se dem. Det kan man jo sjældent, når man går i teateret. Og vi kan bevæge os rundt imellem publikum på anden vis, hvis det er det, vi vælger at gøre. Ikke? Så det, på den måde er det jo ganske særligt, også fordi at vi jo ikke ved, om det er solskin eller regn, og alt vil være velkommen. Altså sådan bliver vi jo nødt til at tænke det. Ja. Vi forholder os til de omstændigheder, der er. Er du klar? Yes. Og værsgo. Så jeg siger, hallo, papa! Papa! Moses, vi er papa! Nu, I skulle jo rigtig have spillet forestillingen sidste sommer, men den blev så afløst på grund af corona. Hvordan er det nu? Nu er det et år efter, I har taget den op igen. Hvad har det gjort for arbejdet med forestillingen? Jamen altså for mit vedkommende, så har det været et års mere forberedelse. Og der sker jo det, som altid, at
når man forbereder sig endnu mere, så graver man endnu flere lag af. Og det, jeg har kunne mærke, det var, fordi det var nyt, at Holberg, som var jo det her meget begavede, nytænkende menneske, som jeg blev meget fascineret af sidste år, stod lidt imellem mig og værket. Og nu har jeg ligesom fået placeret Holberg, hvor han hører til. Så nu er jeg meget mere i øjenhøjde med værket. Og så det der, jeg refererede til omkring, at vi har siddet hånd i hånd med Philip Faber og alt det der. Altså det kan jeg mærke, at det er jo klart, at vi har haft et år med corona, isolation, lidt angst for alt, hvad sker der nu og sådan noget. Det synes jeg, det har selvfølgelig også gået ind og præget den læsning, man har. Det kan jo ikke undgås, at man ikke lader sig påvirke af det, vi er i. Så det er helt klart, at jeg har en lidt anden læsning af det nu i år end sidste år. Og det synes jeg har været spændende. Så hvis du tager hånden ud, der, og så lige, og så nu. De nyeste bevægelser. Føler du, det er blevet mere relevant? At sætte den der op den her sommer, end den faktisk sidste sommer? Ja, det synes jeg faktisk. Altså det, at han kommer fra Frankrig. Altså jeg var i Odense for nylig, det var jo, hold da op, jeg var helt i Odense, det var jo eksotisk. Ja. Altså det, han kommer fra Frankrig og bringer det fremmed med sig, er jo meget større nu, fordi at vi alle sammen har været så meget inden for nogle små, altså meget afgrænsede grænser. Mm. Og det, han bringer med sig. Vi ser jo ingen turister eller noget. Altså jeg tror, der er også det der med Jean de France også kommer hjem med sin anderledeshed, og der kan man jo også godt mærke, at vi bliver altså lidt mere konform i vores tankegang nu, altså selvbeskyttende. Mm. Så jeg synes, det har meget relevant, altså det har været meget spændende. Når det nu har været sådan, så har jeg været glad for det, altså har jeg endt med. Jeg synes, at det har været en god udfordring. Den, der kalder min datter Belle, skal få med mig at bestille, for det er en hund i navn! Vi ikke kalder os ved vores kristne navne, kan I se jer om efter et andet svogerskab. Jeg er en gammeldags ærlig borger og lider ikke af sådanne nye alamoder, og forstår mig ikke på sådan højdragende parlering. Pardon moi, monsieur Spirepapa. Man siger aldrig nye alamoder. Det er ikke bon parisisk. Nå. Det hedder à la mode. Nej, mor, var det ikke med? Holberg, han var jo, som du siger, han var et enormt begavet menneske. Han var godt uddannet og meget belæst og også meget berejst. Mm. Alligevel så, eller han havde jo også en klar holdning til, at man ligesom skulle ud og opleve verden. Ja, ja. Føler du, vi kan lære noget af det i dag? Altså, du tænker på, at han synes, man skulle tage ud og rejse. Fordi det var meget ambivalent. Han synes også nogle gange, de unge skulle blive hjemme. Ja. Men han selv tog ud og rejse. Der er rigtig meget dobbelthed i det. Og måske var det, fordi der var så meget censur dengang, så han hele tiden skulle på den ene side og på den anden side. Men han, jeg ved, altså, at igennem mange karaktererne, der taler den dobbelthed, han selv havde. Altså den ældre herre i familien Jeronimus, som er snus fornuften selv. Og det var, så vidt jeg har læst mig til, var han jo også Holberg, men han havde også det der meget, altså en længsel efter at komme ud og sprænge nogle grænser, givetvis. Altså fordi han har rejst så meget, som han gjorde. Og det gør han jo igennem Jean. Og igennem Marte, som en anden karakter, taler han jo, fordi han var meget på kvindernes side. Han synes absolut, at kvinderne var mere begavet, og han udtaler jo dengang, at kvinder skulle jo, hvorfor kvinderne kan jo lige så godt lede landet som mændene. Og der, tænk på, hvor mange år, der er gået, inden det skulle lykkes. Men det kunne han jo heller ikke gøre for meget. I sin samtid kunne han jo heller ikke presse kvinderne for meget frem, fordi det ville han så skulle bøde for. Så der er mange sådan skismer og paradokser i stykket, men det gør jo som regel stykker meget mere interessante, at man skal arbejde som publikum, skal man arbejde lidt for føden, men på en meget sådan, ikke tilbagelænet, men fordi humoren og komikken betød så meget for ham, altså at vi kan lære igennem latteren, og det er da velsignende, at vi kan lære igennem latteren. Er der noget, du vil spørge? Er der noget, I to vil spørge? Nej, det er jo bare, han skal jo bare have lov til at fjolle rundt, så finder vi ud af, hvornår det sjoveste er, altså, det bliver, synes jeg, var sjovt, da jeg var tæt på. Ja, så jeg, Men det er jo ham, der synes over. Vi talte lidt om den her dobbelthed, som Ludvig Holberg har. Ja. Er der
Hvad er det, der tyder på, at han har noget imod de her udenlandsrejser, som Jean de France han jo kommer hjem fra? Jamen, altså, jeg tror, noget af det har været økonomien. Altså, han var jo virkelig en nærig mand, tror jeg. Altså, det der med, at det er i hvert fald det, sådan som han siger i stykket, at man bare sendte børnene ud, og så blev familierne ruineret, og det kostede så mange penge. Altså, det der med fornuft, er det nu relevant, at man tager ud og rejser? Hvorfor skulle man da rejse, når man kan lære sproget herhjemme? Og på den anden side, så siger han, at forældre skal holde op med at blande sig så meget i, hvad de unge vil. Og det var jo usædvanligt, men han synes, at de unge skulle have en stemme. Ligesom kvinderne skulle have en stemme, så skulle de unge også have en stemme. Som gik imod, som sagt, hans samtid. Og på den ene side skulle man ikke rejse, og på den anden side skulle man rejse, fordi han... Ja. Og jeg tænker lidt på, altså om han har levet i en tid, hvor man skulle gå så meget på listefødder, hvad man reelt mente, fordi man kunne virkelig blive straffet for det, i nogle tilfælde blive sat i fængsel. Altså det havde så meget, meget større konsekvenser, end vi kender til. Så tænker jeg til dig, Benjamin, om der var noget på, når Jeroen har en lang snak, altså på et tidspunkt siger en højt bravende fra læring. Altså går du simpelthen op? Beroliger ham, fordi det er jo en kamp mellem de to der. Ja. Hen til ham, og så siger han noget, altså ja. om du kan få noget fysik i det, ja. Så du må bevæge dig. Ja. Hvordan i jeres iscenesættelse her, hvor er vi tidsmæssigt? Er vi tilbage på Holbergs tid, eller har du rykket den til nutiden? Altså, jeg vil sige, at vi er ikke tilbage til Holbergs tid, men vi er heller ikke nu, men vi er her nu. Altså, hvis jeg kan sige det på den måde. Mm. Så vi gør den, som man jo ynder at kalde det, lidt tidløst. Så vi er inspireret af hans samtid, men vi er også nu, men vi prøver som sagt ikke at gøre det så moderne, at man tænker, at det er nok 2021. Men vi er tidløse. 2, 3, 4. Mon pære i mon svigerpære, ja. Bon matin, messieurs! Jeg kommer bare til med dokumentivet. Tænker du, at den måde, som Ludvig Holberg, han måske var lidt forud for sin tid, ja. Hvordan afspejler det sig i forestillingen? Jamen det gør det meget, når Marte siger det omkring kvinder, at vi skal, altså vi kan jo lige så godt bestemme. Altså han lader Marte-figuren gå ind og styrer jo hele komedien faktisk, som spilles af Rosalinde Mønster, ikke? Altså som ligesom går ind og tager teaten og driver værket, kan man sige. Så der er både i forestillingen er der både stærke og stærke både kvinde og manderoller. Ja, helt bestemt. Mm. Helt bestemt. Og så gjorde han nok det, at hans eget sociale lag, det sådan det bedre borgerskab, de får bare med kanøflen. Altså de er ikke for heldige, de bilder sig en masse ting ind, hvorimod tjenerskabet er dem, der er begavet, de er sunde, de er realistiske. Og ved, hvad livet handler om. Og så lader han dem, der har pengene, være sådan lidt uden for rækkevidde, og lidt styret af deres egen regelsæt, uden at helt have føling med, hvad der rigtig sker. Det ligger også meget i hans stykker. At det er, at dem, jo længere nede du kommer, jo mere kloge er de. Man skulle tro, at jeg glemte hver det eneste bogstav. Du bliver jo hverken kaldt fransk eller dansk. Var I blevet 14 dage mere i Paris, så havde I vel også glemt jeres eget navn? No! Ma foi, no! Jeg glemmer ikke sådan en, at jeg hedder Jean de France. No. Jamais. No. Jean de France, mais non, mais je n'en vois pas. Ja, det er Hans Fransen på fransk, man. Det sprog må være mere rigtigt end vores, hva' nemt? Det var bedre om I stedet for at spørge mig om sådan. Ja, jeg er søn i en ordentlig opsag. Messieurs, je demande pardon. Jeg må gå.
Parisien kan ikke være så længe et sted. Begynd mig. Jeg bliver nødt til at se mig om, eller græve. Au revoir. Et tu si long. Her til sidst, hvorfor skal man tage Grønnegårdsteatret og se Jean de France? Det skal man simpelthen, fordi jeg tror, man bliver, for det første tror jeg, man bliver godt underholdt. Man bliver taget godt imod. Det er et stykke, der vil favne, og der vil få, som jeg sagde, latteren frem. Og forhåbentlig vores hjerter til at slå lidt mere, fordi det også har noget på hjertet. Så jeg synes, der er alt muligt grund til at komme i Grønnegårdsteatret og se forestillingen. Vi vil i hvert fald gøre vores for at stå parat med åbne arme og masser af spilleglæde. Ja, hvad er det for noget? Et mouvement nouvel à la Paris. Composé par Michel Tutu. Han er en homme extraordinaire et le plus grand dansmaître en Europe. Gud, jeg er ikke også dansmaître på dansk. Jeg er jo ganske oublieret, glemt mit danske Dans Paris.